Og det var bare en jordbær. Så kom hun op igen, så sagde hun, at han skulle være her. Men det er svinested. De ødelægger ham. Så sagde Karina, prøv at slå af. Nu har vi også kørt med ham, og menneskene var søde. Dyrlægen, han var så siger når vi kommer ind i stallen, så siger dyrlægen, ja, han er jo så halvt på 3 ben. Hvad der har, så. Ja, han er halvt på 3 ben. Ej, det er han kraftigt ikke. Det har han aldrig været. Ja, så sagde Karina, ja, fordi du er et svin, sagde han. Man bøjeprøver kraftigt med en hest på den der måde. Så har han taget benet helt ud til siden, løftet det helt op over skulderen. Det han gjorde det først, sagde Karina, der har han ikke taget rigtig ved. Så sagde Karina, du, det er ikke sådan, man bøjeprøver en hest. Nu har jeg altid set mange bøjeprøver, du skal ikke have den der ud. Jeg skal efter. Det skulle han bare ikke, og så de næste 3 ben, tog han bare væk. Så sagde Karina, hvorfor stoppe på ham? Hvorfor råbte du bare ikke? For helvede, hvor jeg følte jo bare mig helt alene. Jeg troede bare, at du syntes, at han skulle bare blive nødt til et bad. Nej, sagde det, kan du bare sgu da godt blive. Nej, det var sgu for meget med Jesper. Ja, det var helt ærligt. Så skulle der også være så ja, han siger, der var ikke der ben. Okay. Og der var også plantet til. Så siger jeg, kan du tage på mor, han skulle til at starte med. Nej, så det tror jeg heller ikke, han skal. Nu ringer hun til Palle, så. Fordi det vil jeg lige høre Palle om. Det er også fordi, jeg bare siger, at jeg blev utryg og usikker og alt muligt. Så ringer jeg til Palle, så siger Palle, kan nu have sådan en. Så tager hun lidt, hvad der foregår, og så græd hun bare. Så siger hun til Palle, nu bliver jeg nødt til at få mor. Så jeg snakkede ud, så sagde han, Pia, hvad fanden er det gang i? Så sagde jeg, ved det faktisk ikke, Palle, jeg er fuldstændig frustreret. Så sagde han, kan du få lidt i den Tony, jeg kom hjem igen? Så sagde han, du kommer aldrig til at sove roligt, og kan egentlig gøre i hvert fald heller ikke. Så der er den Tony, der er der. Nej, så det er sgu nok rigtigt. Så sagde han, nu synes jeg, at de har udsat den Tony for nok også på de her prøver af biopsiprøver. Det havde de også fået, det var i orden, og der var ikke noget. Så vi havde fået fjernet med modervorten.